Verden har fået øjnene op for vedvarende energi som en afgørende faktor inden for energiforsyning. Her har Vestas været pioner og fremgangsmand i lang tid og har siddet på op til 35% af produktionen. I dag er den faldet til 12%. Udfordringerne er mange. Hvad skal der ske med Vestas? Vestas blev grundlagt i 1945 af Peder Hansen. I starten producerede de hårde hvidevarer og landbrugsudstyr, som der var marked for på dette tidspunkt. I 1970'erne begyndte Vestas at forske i vindmøllen som en alternativ bæredygtig energikilde på grund af den oliekrise, som fandt sted. I 1979 fremstilledes den første vindmølle, og herefter begyndte produktionen at tage fart. En del af vindmøllerne blev solgt til Californien på grund af den skattemæssige fordel for investorer i vedvarende energi. I 1986 blev Vestas nødt til at foretage en betalingsstandsning på grund af, at en skattelovsændring i USA gjorde det dyrere at investere i vindmøller. På grund af den faldende efterspørgsel og Vestas økonomiske krise blev store dele af firmaet solgt fra. Firmaet skiftede navn til Vestas Wind Systems AS og fokuserede nu udelukkende på vindenergi. I 1989 blev Vestas lagt sammen med Danish Wind Technology, som tidligere var ejet af Energiministeriet. I 1999 havde virksomheden en omsætning på 4,7 milliarder kroner og blev i december måned optaget i KFX-indekset, der omfatter de 20 mest omsatte aktier i Danmark. I 2004 fusionerede Vestas med den danske vindmølleproducent Mikon. Den 1. maj blev Ditlev Engel præsident for virksomheden, og det er han også nu. Vestas succes er inden for de seneste 5 år gået jævnt nedad, blandt andet på grund af den stigende internationale konkurrence. Vestas er en industrivirksomhed, som består af mere end bare produktion. De har brug for forskere til at forske i vindenergi og ingeniører til at udtænke møllernes konstruktion. Derfor har Vestas varierende lokaliseringsfaktorer, som f.eks. agglomeration i forhold til et godt forskningsmiljø. Steder med højt uddannede ingeniører, som f.eks. USA, hvor de i Colorado har et produktudviklingsafdeling med 125 ingeniører. Samtidig har de brug for billig arbejdskraft og billige jordpriser til produktion, som for eksempel ligger i Kina. Noget af Vestas produktion er dog også lokaliseret i Vestjylland, Danmark. Lokaliseringsfaktorerne har også noget at gøre med virksomhedens konkurrencedygtighed, hvilket ses ved, at Vestas outsourcer deres produktion til lande som Kina og Indien. Her kan de få så billig arbejdskraft, at de kan optimere deres konkurrenceevne. I produktionen af møllerne har Vestas brug for meget og billigt stål, og da Danmark er meget råstoffattigt land, er virksomheden nødt til at outsource eller importere. Vestas hovedkvarter ligger i Aarhus. Her ligger også et Vestas forskningscenter med over 900 beskæftigede. Derudover finder Vestas produktion sted i mere end 12 lande, deriblandt Spanien, Kina og USA. I Kina beskæftiger Vestas 2.600 mennesker. I USA finder både produktion og udvikling af møllerne sted. En stor del af Vestas i USA ligger i Colorado. Her beskæftiger de f.eks. 750 mennesker med vingeproduktion. Vestas havde i 2012 en omsætning på 53,8 milliarder kroner og en profit på 593,5 millioner kroner. Vestas har produceret og solgt næsten 50.000 vindmøller i alt. Vestas har leveret 12.392 vindmøller, som producerer 10.982 megawatt til USA i alt. Tyskland har i alt 6.315 Vestas vindmøller i forhold til Danmark, som har 5.013, som dog kun leverer 2.781 megawatt. Dette kan skyldes, at Danmark har mange små og ældre vindmøller, som ikke producerer lige så meget energi som de nye. Vestas afsætter vindmøller i en lang række lande. Størstedelen ligger inden for Europas grænser, men der er også en række på de amerikanske kontinenter, Asien og Oceanien. I 2012 havde Vestas en akkumuleret afsætning på 55.370 megawatt. I stedet for at opgøre i antal solgte vindmøller, opgør man i stedet for i megawatt. Hvis man går ud fra, at størstedelen af vindmøllerne producerer omkring 2,5 megawatt, betyder det, at tallene på billedet skal divideres med 2,5 for at give et estimat af antallet af vindmøller. Grafen viser Vestas samlede bestillinger på vindmøller og forsendelser fra 2008 til 2012. Tendensen på bestillinger er nedadgående. Den topper i 2012, hvor den er oppe på omkring 8.500 megawatt. Differencen mellem leveringer og bestillinger skyldes, at leveringer er flere år undervejs. Det vil sige, at bestillinger fra 2010 afspejles i leveringer i 2012. Billedet viser, hvor mange møller Vestas har solgt i 2012 opgjort i megawatt. I 2012 var USA det land, Danmark eksporterede den største mængde megawatt til. De eksporterede 1.313 megawatt. Hvis man regner ud fra, at det var 2,5 megawatt turbiner, leverede de omkring 525 vindmøller. I Europa er Tyskland den største importør
med 591 megawatt, altså ca. 236 vindmøller. På billedet ses en top 10 over akkumulerede leveringer i megawatt inden for Europa. Det vil sige, hvor mange leveringer Vestas har foretaget i et land i alt. Her ligger Tyskland øverst med 8.386 megawatt, det vil sige ca. 3.354 vindmøller i alt. Nederst ses totalen for Europa og ikke blot for de 10 lande. Vestas havde altså i 2012 leveret det, der svarer til ca. 10.524 vindmøller i alt i Europa. På dette billede ses top 5 lande fra henholdsvis Nord- og Sydamerika og Asien og Oceanien. Her ses det, at USA har importeret rigtig mange vindmøller gennem tiden. De er helt op på over 1/3 af totalen for Europa med 10.982 megawatt, det vil sige altså 4.392 vindmøller. I Asien og Oceanien er Kina det land, der har importeret mest. Vestas har ansat 10.943 medarbejdere siden 2006, hvilket alt i alt giver 23.000 ansatte ved udgangen af 2010, hvoraf 8.170 af dem var uden for Europa og Afrika. Grundet de mange økonomiske udfordringer har Vestas gennemført en række fyringsrunder. Af grafen kan man udlede, at Vestas har fyret ca. 5.000 medarbejdere i perioden 2011 til 2012. Denne graf viser udviklingen i Vestas ansatte. I 2010 havde Vestas 23.252 ansatte med en gennemsnitlig anciennitet på 11 måneder til 3 år. I 2011 blev 5 fabrikker lukket, og der blev nedlagt 3.000 stillinger, og noget af produktionen flyttede til udlandet. I 2012 gennemgik Vestas en større outsourcingsproces. Dette skyldes også, at nogle lande kræver, at der er lokalt fremstillede komponenter i maskinerne, højst sandsynligt for at sikre nationale arbejdspladser. I lang tid har Vestas været så fremtræden i vindmølleindustrien, at der har hersket nærmest monopollignende tilstande på markedet. Grundet et politisk ønske om mest mulig vindenergi og en generel tradition for vindenergi i Danmark, har produktionen og teknologien også været herefter. I takt med de stigende priser på de fossile brændstoffer og en øget opmærksomhed på vedvarende energi, er konkurrencen dog blevet skærpet. Som i så mange andre brancher er det Kina, der vågent og raskt er ved at hale sig ind på den tidligere så markante danske dominans på vindenergimarkedet. Deres fordele produktionsmæssigt er deres lavere stålpriser og nemmere adgang til finansiering. Dette resulterer i, at Kina kan sælge vindmøller 40-50% billigere end Danmark. Vestas lider samtidig af, grundet den øgede konkurrence, at priserne er faldet med ca. 22%, siden de var på deres højeste. Vestas har altså mange udfordringer i sigte. Nogle markedsanalytikere forudser dog, at Kinas meget voldsomme, markante vækst vil stabilisere sig inden for de næste par år, og i stedet vil Indien og Brasiliens andel af markedet vokse. En ting, der adskiller Kina og Vestas meget, er deres fokus på eksport. Kina har haft et massivt fokus på at blive selvforsynende med vindenergi, mens Vestas har eksporteret i særlig høj grad. I 9 ud af 10 tilfælde er der tale om, at Vestas er på top 3 på de 9 største markeder i verden. En grundlæggende problematisk udfordring i vindenergibranchen er, at produkterne som sådan ikke er særlig differentierede. Det er derfor svært for de enkelte firmaer at opretholde loyalitet hos de enkelte kunder. I Vestas' tilfælde er der dog tale om en række fordele, der adskiller den fra resten af markedet. Vestas har stort set udviklet sig sammen med markedet de sidste 30 år. Derfor er deres kompetencer også herefter. Inden for forskning er Vestas blandt de bedste. Dette ses også eftersom der er opstået en slags agglomerationseffekt omkring Aarhus, hvor flere af vindenergifirmaerne har oprettet afdelinger inden for forskning. Vestas har strategisk også valgt at adskille sig ved hjælp af øget service og garantiniveau, der skal kunne adskille dem fra de andre spillere på markedet. Det er også en fordel, at Vestas' møller betragtes som nogle af de bedste på markedet, eftersom det er møllens effektivitet, der grundlæggende er vigtigst, og ikke så meget prisen på møllen. Samtidig har Vestas' rolle som markedsleder også bevirket til, at de har en vis brandværdi og prestige knyttet til deres firma. Vestas har gennem årene også fået opbygget et solidt netværk. Gennem hovedsageligt lobbyisme har Vestas kæmpet for et øget fokus på vindenergi som alternativ energikilde. Denne branche er også kendetegnet en særlig afhængighed af den politiske dagsorden, eftersom kunderne er meget afhængige af en eventuel statsstøtte for at kunne investere i vindenergi.
For Vestas' tilfælde ligger bekymringerne hovedsageligt i det øgede markedspres. Samtidig er der også en fare for, at andre alternative energikilder bliver frigivet, hvilket vil have kæmpe konsekvenser for Vestas. De politiske tiltag er også vigtige. En vigtig afgørelse blev for eksempel truffet for nylig. EU nedstemte, at kvoterne for CO2-forbruget hos erhvervene skulle sænkes til tidligere tiders niveau. Sådanne tiltag har naturligvis indflydelse i den generelle interesse for alternativ energi. Markedsanalytikere forudser generelt, at vindenergimarkedet vil stige igen efter en stagnering inden for de sidste par år, hvilket hovedsageligt skyldes en stigende interesse fra Asiens side af. De forudser en gennemsnitlig vækst på 14-17% i perioden 2014 til 2017. Hvis Vestas fortsætter deres strategi om at dygtiggøre sig, vil det højst sandsynligt være muligt for dem at få en bid af kagen. Mm-hmm.